Ik dacht niet veel. Jeg tænkte ikke meget. Jeg klarede mine opgaver hver dag. Jeg gik ikke ud fra, jeg skal gøre det. Nej, jeg sagde til mig selv, dagen i dag har jeg fået i gave. Jeg er stadig i live. Jeg har overlevet det. Jeg kan leve videre endnu en dag. Fra september til december 1944 havde koncentrationslejren Neuengamme en særlig satellitlejr i nærheden af Husum. KZ-lejren Husum-Svesing. Flere tusinde mænd fra hele Europa blev sendt herhen. De blev tvunget til at arbejde hårdt på byggepladser for den såkaldte Friesenwald, et forsvarsanlæg. Hundreder af dem døde af underernæring, sygdom eller som følge af mishandlinger. En af dem, der overlevede KZ-lejren Husum-Svesing, var hollænderen Wim Aloserij. I november 2017 gav han et interview i KZ-lejren Husum-Svesings mindebygning Haus der Gegenwart, nutidens hus. Wim Aloserij blev født den 8. august i 1923 i Amsterdam og voksede op i beskedne kår. Sammen med sin mor og søster samt en halvbror og stedfar boede han i kvarteret Kattenburg. Hans barndom var præget af hans voldelige stedfar, og han måtte ofte gemme sig for ikke at få tæv. Nej, jeg gik i skole indtil jeg var 14 år. Toen is mijn stiefvader overleden. Og så døde min stedfar. Gestorven. Og så måtte jeg ud og arbejde for familien. Voor de gezin. Er waren slechte jaren voor de Årene inden krigen var ikke gode. arbeid. Der var kun lidt arbejde. Det var en økonomisk dårlig situation. Derfor måtte jeg som 14-årig ud og arbejde for familien. Jeg måtte ikke fortsætte med at gå i skole. Først begyndte jeg i salgsafdelingen på en fabrik, der lavede tapeter. Men jeg havde en nabo, der havde et slagteri. Og han sagde til mig, Wim, jeg giver dig en uddannelse, og så bliver du afdelingsleder. Det var et godt tilbud. Derfor sagde jeg, det er en aftale. Altså blev jeg slagterlærling. Og det var jeg så i nogle år. Da Wim var 16, blev Polen invaderet af det nazistiske Tyskland. 9 måneder senere, i maj 1940, angreb Tyskland også Holland. Wim husker tilbage på den tyske besættelsesmagt. Det blev værre og værre, især med hensyn til maden. Der skulle mærker til alt. Tyskerne forholdt sig godt nok roligt over for os, men ikke over for alle. De var ikke gode mod jøderne og mange andre mennesker. Men os gjorde de ikke noget. Jeg passede mit arbejde. Det var det. Så kom befalingen om, at alle unge mænd skulle til Tyskland. Men jeg tog ikke afsted. Så kom en soldat sammen med en hollænder ind i vores virksomhed. Og han sagde så, han kan undværes. Jeg skulle melde mig på kontoret, og der sagde de til mig, du skal til Tyskland. Hvis du ikke tager afsted, får din mor ikke flere penge. Hun fik penge af de sociale myndigheder. Derfor tog jeg afsted. Jeg meldte mig på hovedbanegården i Amsterdam. Der blev jeg sat på toget til Braunschweig. Wim var 19 år, da han blev tvunget til at arbejde i Tyskland. I nazisternes racistiske verdensbillede stod hollænderne over andre mennesker, som for eksempel dem fra Mellem- og Østeuropa. Det var også derfor, at Wim blev diskrimineret mindre end andre tvangsarbejdere. Desuden var det en fordel, at han hurtigt evnede at finde sig til rette under nye forhold. Efter at toget var ankommet til Braunschweig, skulle jeg melde mig ved en slags arbejdsformidling.
Jeg tog sporvognen og stødte her på en hollænder, der allerede har arbejdet i Tyskland i mange år. Man begyndte at snakke med mig og spurgte, hvorfor er du her? Jeg skal melde mig der og der, for jeg skal arbejde. Sagde han. Det lyder ikke så godt. Det kan jeg ikke anbefale dig. Jeg har et forslag til dig. Hollænderen foreslog Wim, at han skulle søge arbejde hos sporvognstjenesten. Det lykkedes rent faktisk Wim at få arbejde der. Men jeg var slagter, ikke metalarbejder. Derfor blev jeg omskolet der. Jeg kom til en slags uddannelsessted for sporvognstjenesten og måtte lære ting som at file, bore og bygge sikringer. Men jeg syntes ikke, arbejdet var sjovt, så jeg stak altid af. Sammen med nogle franske krigsfanger holdt jeg en pause en eftermiddag. Vi gik hen til en sø for at bade. Og da jeg kom tilbage, sagde mester, Wim, hvor har du været? Jeg sagde, jeg har været her. Nej, sagde han, du har ikke været her. Pas på, min dreng. Jeg får problemer på grund af dig. Du skal lære noget, og så skal du arbejde for os. Sådan fortsatte det en tid. Så kom en chef og sagde, nu er du færdiguddannet og skal begynde at arbejde på værkstedet. Altså måtte jeg på værkstedet, en stor fabrik, og måtte lære at svejse og producere lejer. På grund af skiftet til fabrikken blev arbejdsbetingelserne dårligere. Wim blev overvåget strengere, kunne ikke holde pause om eftermiddagen og måtte arbejde med giftige stoffer. Da hans tyske arbejdsformand blev indkaldt til værnemagten, skulle han overtage hans arbejde. Derefter besluttede han at vende tilbage til Holland. Det var forbudt, men sammen med en anden hollænder, som han havde lært at kende i Braunschweig, tog han afsted i foråret 1944. Det lykkedes Wim at krydse grænsen og ankomme til Amsterdam. Som tvangsarbejder på flugt var han nødt til at skjule sig. Først gemte han sig hos sin søster i nogle dage, og efterfølgende i den nordlige del af Holland. En familie, der boede mellem Schwach og Blokker, tog Wim til sig. Efter et attentat udført af den hollandske modstandsbevægelse, blev det for farligt at være der. Den tyske besættelsesmagt gennemførte flere og flere razziaer. En bondefamilie hjalp ham med at skjule sig ved Barstoppermeer. Bonden var en meget rar mand. Jeg lærte noget om landbrug. Jeg sov ikke på gården, men jeg havde gravet en kasse ned i jorden udenfor. Der sov jeg, helt skjult. Her var han i sommeren 1944, indtil han blev arresteret sammen med nogle andre. Jeg lærte nogle folk at kende, der også har skjult sig. Vi var 3. Da vi en dag løb gennem græsmarkerne, opdagede landvagters. Det var bevæbnede hollændere, der var i tyskernes tjeneste. De anholdt os. Vi blev bragt til politistationen i Horn, og den næste dag til sikkerhedstjenesten i Amsterdam. Vi var i sikkerhedstjenesten i nogle dage, hvor vi blev afhørt. Der sad vi nede i kælderen i celler. Så kom vi til fængslet i Amsterdam. Der var jeg i cirka 2-3 uger. Det var ikke særlig rart. Alt var fyldt med utøj. Derfra blev vi overført til lejren Amersfoort. Fordi han var flygtet og havde skjult sig, beskyldte den tyske besættelsesmagt Wim for arbejdsvægring. I slutningen af august kom han til gennemgangslejren Amersfoort. Tilbageskuende siger han: Lejren Amersfoort var en vanskelig lejr, men den var acceptabel. Køjerne var acceptable.
og maden var acceptabel. Der var appeller, og der var vold, men ikke så meget som andre steder. Wim blev kun 10 dage i Amersfoort. Derefter blev han deporteret til koncentrationslejren Neuengamme ved Hamburg. Han beskriver, hvad der skete for nye fanger. Ud. Vi blev med det samme slået mange gange. Man skulle aflevere alt sit tøj. Overalt, hvor der var hår, blev det barberet af. Man blev nedværdiget, og man blev nummereret. SS modtog nye fanger med særlig brutalitet for straks ved ankomsten at knække dem psykisk og demoralisere dem. Fangerne blev frataget alt, hvad de stadig havde på sig. Jeg havde et jakkesæt, et armbåndsur og pæne sko. For tidligere var jeg lidt forfængelig. Jeg købte altid pænt tøj og pæne sko. Og det havde jeg altså på. Jeg havde et pænt jakkesæt, men det var forsvundet. Det tog de fra mig, og man var ikke længere noget. Jeg fik et nummer om oprindelseslandet, Holland. Vi er nederlændere. Ikke. Men vi blev altid kaldt hollændere. Og i Neuengamme var jeg nummer 49.019. Efter nogle uger i koncentrationslejr Neuengamme kom Wim til satellitlejren Husum-Svesing. Den 25. september 1944 ankom han sammen med 1.500 andre fanger til lejren, der oprindeligt var blevet bygget til maksimalt 400 bygningsarbejdere eller soldater. Den 19. oktober ankom yderligere 1000 KZ-fanger. Satellitlejren var derfor fuldstændig overfyldt. I sammenligning med Neuengamme var det en forfærdelig lejr. Virkelig. Det tænkte jeg allerede i starten, da jeg så det. Det her bliver svært. Og så tænkte jeg vil alligevel prøve at overleve det. I starten af november blev der igen sendt 1000 fanger fra Husum-Svesing til en nyoprettet KZ-satellitlejr i Ladelund. Grunden til, at man oprettede de 2 satellitlejre i Nordfrisland, var den såkaldte Friesenwall. Fordi værnemagtens overkommando frygtede for de allieredes angreb fra Vesterhavet, blev der i efteråret 1944 under stort pres bygget et vidtstrakt forsvarsanlæg. Til at bygge dette havde man også brug for mange krigsfanger, tvangsarbejdere og KZ-fanger. De måtte arbejde hårdt for deres tyske undertrykkere. KZ-fangerne måtte grave dybe grave som forsvar mod kampvogne. De fleste var underernærede og svækkede og næsten ikke i stand til at gennemføre en arbejdsdag. Dertil kom, at fangerne tit fik pryl. Det kunne være for at stresse dem, straffe dem eller helt uden grund. Jeg var ved at arbejde, og så skete der følgende. En anden fange lavede en fejl, og jeg fik skylden. Jeg fik bank, og det endte med, at jeg faldt ned ad skrænten. Der tænkte jeg, det går galt. Det her overlever jeg ikke. Så fik jeg en idé. Jeg tog nogle skovle, der var i stykker, og klemte dem under armen. Og så løb jeg langs rækkerne, som om det var det, jeg skulle lave. Reparere skovle, samle dem. Det gjorde jeg i 2 dage. Efter 2 dage tænkte jeg, hvis de snupper mig, er det slut. Så slår de mig ihjel. Om aftenen talte Wim med en anden fange, der kom fra Frankrig, og som han kendte fra Neuengamme. Før og efter arbejdet på byggepladsen havde franskmanden også arbejdet på sygeafdelingen. Da han ikke længere kunne holde det ud, besluttede Wim, at han ville forsøge at få denne post. Derfor gik jeg til lægen. Jeg sagde, kan jeg hjælpe? Og fordi jeg tilbød det, tænkte lægen, han er sygeplejer. Ja, sagde han. Du kan komme her, inden du går ud. Når de går ud, skal du gå med.
Og når du kommer tilbage, kan du fortsætte med at hjælpe. Ja, okay, det gør jeg. Men i stedet for at gå til optællingsappellen og på byggepladsen, gemte Wim sig. Da de andre fanger havde forladt lejren, gik han tilbage til sygeafdelingen. Signalet kom. Jeg tror, det var en klokke. Grupperne blev talt op, gik ud og var væk. Og så gik jeg til sygebarakken og kom tilbage til lægen. Han sagde, hvad har du lavet? Det går ikke. Jeg må kun have én sygeplejer. Det går galt. Jeg sagde, det skal du ikke bekymre dig om. Det ordner jeg. Lægen var godt nok ikke indforstået, men det lykkedes faktisk for Wim ikke at gøre sig bemærket i løbet af dagen. På den måde kunne han fortsætte som plejer på sygeafdelingen. I starten bestod sygeafdelingen kun af en af de 9 barakker, som fangerne sov i. På grund af det tunge arbejde, den dårlige kost og den manglende hygiejne blev stadig flere fanger syge, og sygeafdelingen kom til at omfatte flere barakker. Omtrent 750 alvorligt syge fanger, der blev anset som arbejdsuduelige, blev ført tilbage til Neuengamme. Lejrlederen, SS-Untersturmführer Hans Grim, gjorde det dog ikke for at redde liv. Han var kun interesseret i at få overført arbejdsduelige mænd. Vi skulle på befaling fra Hitler lave pansergrave i løbet af kort tid. Og det skulle gå så hurtigt som muligt. Hvad der blev krævet af os, ville man ikke engang have krævet af almindelige, sunde mennesker. Så meget arbejde. Derfor gik nogle på arbejde om morgenen og blev bragt døde tilbage. De var færdige. Man blev simpelthen opbrugt. Og jo længere tid der gik, jo flere syge blev der, da de ikke kunne mere. Kwamen er ook steeds meer zieken die echt niet meer konden. Dus barak na barak werd een ziekenboeg. For Wim betød rollen som sygeplejer ikke kun, at han undgik det hårde arbejde ved Friesenwald og mishandlingerne ved optællingsappellen. Der var også andre fordele ved at være plejer. Han fik kontakt med kapoerne. Fanger, som af SS havde fået overdraget bestemte opgaver. Disse funktionsfanger skulle overvåge de andre fanger under tvangsarbejdet eller i sovebarakkerne. Andre arbejdede eksempelvis i fangekøkkenet eller i skrivestuen. For ikke at miste deres privilegerede position, skulle alle kapoer varetage SS'ernes interesser. Deres råderum var meget snævert, men de kunne bruge det for eller imod deres medfanger. En gang, hvor jeg gjorde tjeneste hos lægen, kom kapoen fra køkkenet hen til mig. Han sagde, jeg har et sår på benet. Jeg sagde, så har jeg noget til dig. Altså, jeg gjorde mig meget vigtig. Jeg kiggede på hans ben. Der stod en dåse med salve. Hvad er det, den hedder? Levertrans-salve. Jeg tog noget og smurte det på såret. Vi havde crepepapir. Ingen forbindingsmaterialer. Jeg sagde, det ordner sig. Det skal nok hele. Så sagde jeg, men hvordan ser det ud med... sagde han, du kan komme hen til lugen bag køkkenet i morgen kl. 6. Han sagde, så banker du på, og så laver jeg noget til dig. Jeg gik derfor derhen næste morgen kl. 6 og fik mad. Også andre funktionsfanger blev syge og skulle have behandling på stationen. For det var nemlig sådan, at den lejrældste, ikke lejrchefen, men den lejrældste, en fange, havde en sekretær. Lægen sagde derfor til mig, han har noget med øret. Du skal skylle øret. Altså gik jeg hen til sekretæren og rensede hans ører. Jeg sagde, hvad med mad? For han havde mad. Og sådan fik jeg mad igen.
Altså, jeg havde en slags ansættelse i lejren, der gjorde, at jeg ikke skulle grave. De sidste måneder gravede jeg derfor ikke. Derfor var jeg i stand til at overleve. Og jeg havde en opgave, der gjorde, at jeg kom i kontakt med mennesker, der havde mad. Sådan havde jeg altid noget. Ikke meget, ikke overdreven meget, men dog fra tid til anden noget mad. Jeg var ikke længere som mager. Ikke mere et skelet. Kapoer skulle ganske vist overvåge andre fanger, men i sygeafdelingen var de først og fremmest syge. De, der blev behandlet hos os, hos lægen, tænkte kun, jeg skal blive rask. De tjekkede ikke, hvad er det lige præcis, du laver. De så mig arbejde og tænkte, nå ja, det er en sygeplejer. Han arbejder her. Man bliver accepteret. Hvis man bare laver noget, så accepterer de det. Også en funktion, man selv har fundet på. Jeg prøvede at gøre mig så usynlig som muligt. Men det var ikke så svært, for SS kom ikke ind i lazarettet. De var bange for at blive smittet. Derfor var jeg sikker der. Jeg holdt mig så meget som muligt i baggrunden. De, der gik frem, blev altid set. Ikke mig. Den usynlige. Wim tænkte ikke tilbage på tiden før krigen på Holland eller på Amsterdam. Det var skidt, når man begyndte at tænke. Hjemme var der det og det, og hjemme, så får man hjemvej. Så går man i stykker. Jeg tænkte kun på én ting. Hvordan overlever jeg sådan en dag? Jeg levede altså fra dag til dag. På den måde kunne jeg finde ud af, om jeg kunne få fat i noget mad. Det var det mest vigtige. Mad. I alle andre situationer sørgede jeg bare for at passe ind. Og det holdt jeg fast i. Ikke at blive set. Ikke at vække opsigt var en af Wims strategier. Kun få fanger var en del af en gruppe, der var kun få undtagelser. De, der eventuelt kom fra samme by, som dem fra Putten, lavede noget sammen. Men de andre fanger holdt sig for sig selv. Man havde egentlig ikke nogen indbyrdes tilknytning. Man var altid alene. Hvis man tilfældigvis stødte på en, man kendte, betød det ikke, at man lavede noget sammen. Og man var optaget af at overleve. På bekostning af mange ting. Der blev gjort meget, som man måske aldrig ville have gjort tidligere. Stjæle brød, den slags. For der var ingen solidaritet blandt fangerne. En af de to mænd, der sammen med Wim havde gemt sig i Barstoppermeer, så han igen i Husums Vising. Jeg var på appelpladsen, og så kom der mig et skelet i møde. Men jeg genkendte ansigtet. Det var ham, som jeg var blevet taget til fange med. Men han havde et tæppe om sig. Han kunne ikke holde noget som helst i sig. Han var langt væk og mumlede noget. Jeg tænkte, hvad er det? Det er slut med den mand. Og det var ham, som jeg var blevet taget til fange sammen med. Han var næsten død. Sådan så han ud. Det var virkelig et hårdt slag. Når man tænker efter, det var en ung mand, der ville være sanger. Mens vi gemte os, sang han altid. Han havde en positiv indstilling til fremtiden. Og så er det slut. Blandt de 300 til 500 fanger, der døde i KZ-satellitlejren Husums Vising som følge af sygdom, afkræftelse eller alvorlig mishandling, var der især mange hollændere. Ligene blev transporteret til Ostfriedhof i Husum og begravet i massegrave. I slutningen af december 1944 blev KZ-satellitlejren Husums Vising ryddet.
De fanger, der stadig var i live, blev bragt tilbage til koncentrationslejren Neuengamme. Derfra blev de enten sendt videre til andre KZ-satellitlejre eller blev i hovedlejren, hvor de igen blev inddelt i forskellige arbejdskommandoer. Som afkræftet fange kom Wim til den såkaldte Skånekommando og skulle producere camouflagenet til militært udstyr. Vi skulle lave fletarbejde til artilleriet og kampvognene. Arbejde i sig selv var ikke svært, men maden var ikke god. Vi skulle arbejde temmelig meget. Wim var klar over, at han ikke ville blive i den såkaldte Skånekommando. Fangerne blev behandlet for dårligt til at kunne overleve på lang sigt. En dag kom en arbejdsformand og spurgte, om der var en maler til stede. Jeg sagde, jeg maler. Han sagde, er du maler? Jeg sagde, ja, jeg maler. Jeg havde aldrig malet, men jeg ville væk derfra. Det var chancen for at komme ud. Ja, så, sagde han, så kom med. Altså tog han mig med. Så skulle jeg male en togvogn, som SS skulle bruge som indkvartering. De brugte fanger til at reparere skinnernes infrastruktur. Han gav mig en dåse lak og en pensel. Han sagde, kom så i gang. Og så begyndte jeg at male. Han sagde, det ser ikke godt ud. Kom her. Han viste mig, hvordan jeg skulle gøre. Jeg efterlignede ham perfekt. Lidt senere kom en SS-mand forbi, kiggede sig omkring og sagde, at jeg malede godt. Takket være arbejdsformanden kunne Wim blive i malerkommandoen. Derefter blev han overført til en anden arbejdskommando i hovedlejren. Det lykkedes ham at undgå at blive overført til en af KZ-satellitlejrene, hvor særlig mange fanger døde. Fra den 20. april 1945 blev KZ-lejren Neuengamme tømt. Wim var blandt de omkring 10.000 fanger, der blev kørt til Lübecker Bugt i godsvogne. Der proppede SS fangerne på skibe, som de havde fået stillet til rådighed af krigsmarinen. Herunder den tidligere luksusdamper Cap Arcona og fragtskibet Thielbeck. De var blevet malet i camouflagefarver og ikke mærket som fangetransporter. Ved et britisk luftangreb, der skulle forhindre tyske troppers flugt over Østersøen, gik der ild i skibene. Fangerne var lukket inde i fragtrummene, de fleste under havets overflade. Der var stor panik. Jeg løb ud. Jeg tænkte, jeg springer i havet. Ellers brænder jeg op. Jeg går mod reglingen. Der er sikkert 15 meter ned. Tænker jeg har ingen kondition. Jeg gør det ikke. Men jeg ville væk fra skibet. Så ser jeg et reb hænge ned. Jeg tog mit tøj af. Ved hjælp af rebet kom jeg ned i havet. Meget koldt. Jeg tænker, 8 grader. Det havde været en hård vinter. Men hvad nu? Sådan omtrent 8 meter væk driver der en gummibåd. Uden at der er nogen i den. Der svømmede jeg hen. En anden klatrede også op. Med raget hoved, et magert ansigt. En fange. Så tog vi nogle fanger op, der drev omkring længere væk, og nåede sammen kysten. Det lykkedes kun få af de 7.000 fanger at komme fra borde i vandet fra de 2 brændende, synkende skibe. Vagtmandskab blev reddet op på andre både, men der blev skudt mod fangerne. Mange af dem, der klarede det til kysten, blev slået ihjel på stranden. 6.600 fanger fra Cap Arcona og Thielbeck døde få timer inden den britiske hær befriede Lübecker Bugt. Kun 450 overlevede. I det øjeblik var Wim ikke i stand til at forstå det, men midt i denne katastrofe blev han befriet. Wim opholdt sig i kort tid i en britisk sygelejr og fik kræfterne tilbage.
bagefter tog han sammen med andre befriede på egen hånd til Hamburg. Efter den tyske kapitulation ankom han til Holland med en militærtransport. Den 30. maj 1945 ankom han til sit gamle hjem i Amsterdam. Han havde overlevet, men han kunne ikke bare begynde et nyt liv. Jeg blev syg. Jeg havde noget med lungerne, og jeg var også psykisk syg. Jeg havde korsetsyndrom. Da jeg var barn, havde jeg en jødisk læge, som også overlevede krigen, og han hjalp mig. Jeg måtte hvile mig derhjemme. Ikke på sygehuset. Hjemme, indtil jeg fik det bedre. Men fordi jeg blev Jehovas vidne, begyndte jeg at se lyst på tilværelsen. Der kommer en ny verden. En verden, hvor Jesus er herre. En verden fuld af fred og sikkerhed. Og det hjalp mig at skubbe tankerne om lejrens elendighed fra mig. Så lærte jeg min kone at kende. Det var i august 1945. Hun var sygeplejerske, og hende lærte jeg at kende. Hun havde også en meget positiv indstilling. Hun var en stærk person, der tog sig godt af mig. Både min tro og min kone har hjulpet mig. Og også lægen. Fordi de oplevede den tid, hvor jeg led af korsetsyndromet. Det gjorde, at jeg var meget bange om natten. Der blev jeg jaget og havde problemer. Og så sagde min kone, Wim, du er som en ulv, der hyler om natten. Vend dig om på den anden side. Og sådan hjalp hun mig altid.